6.172 km fra Danmark bor 3-årige Sylvian. Han møder klokken 5 i stenbruddet i Congo. Her er han i 12 timer, før han har fri. Sådan er det at være barn og fattig i Congo. Han kan få ca. 70 kroner i løn om måneden. Hvad er din månedsløn? Af de 70 kroner han tjener, går 50 kroner til mad, og resten går til tøj. Firmaer, der bruger børnearbejde. Der er Toms i Ghana, Apple i Kina, H&M i Kirgisistan, Sony Ericsson i Congo, Adidas i Indien og Nike i Kina. Børnene får tit store, åbne og betændte sår, når de arbejder med syre i f.eks. tekstilindustrien. Vi har alle stået og skulle vælge mellem 2 varer. Den ene er lavet af børn og er billig, hvor derimod den anden er lavet efter reglerne og er dyrere. Det er så nu, vi skal vælge, om vi vil tænke på os selv, eller børnene, der har lavet varen. Men vi vælger for det meste den billige, da vi egentlig ikke ved nok om varen. Og det er for dårligt. Vi mener, at det burde være et krav, at der stod på varen, om det var lavet af børn. Ligesom at det er et krav, at der skal stå, hvad varen indeholder. Det er faktisk et krav, at børn skal have mulighed for at gå i skole. Ligesom det også er et krav, at deres løn er høj nok til, at de kan overleve. At de har tag over hovedet og beskyttelse mod udnyttelse. Der er 218 millioner børnearbejdere i verden. Det svarer til hver 7. barn er børnearbejder. Hvis vi sagde, at vi var 28 i klassen, ville det svare til, at 4 skulle arbejde i 12 timer i umenneskelige forhold og ikke gå i skole. En lærer tjener ca. 110 kroner i timen, hvor derimod en børnearbejder tjener ca. 70 kroner om måneden. Er det fair, når man tænker på, hvor lang tid de arbejder? Det sker nogle gange, at medierne bringer frem, at endnu et firma har brugt børnearbejde. Og mens det er oppe i medierne, og et godt stykke tid efter, er vi meget påvirket. Men så snart vi ikke hører om det, er det som om vi er ligeglade, og vi handler ind, som vi altid har gjort. Derfor råder vi jer altid til at undgå at købe produkter, som vi ved er lavet af børn, da det støtter børnearbejde og deres bagmænd.